Jeg vil gerne starte med at takke Aarhus Universitet for den meget betydelige ære og anerkendelse, som det her er udtryk for. Alligevel vil jeg sige sådan en ting, der kommer ind af postkassen, og så tænker man måske ikke lige så meget over det med det samme i en travl hverdag, men alligevel så det er jo ret utroligt. Og det er ikke mindst en meget ydmyg oplevelse at tænke over, at universitetet har brugt tid på at overveje og beslutte at ære mig på den her måde, blandt mange andre meget imponerende mennesker. Så tusind tak for jeres hensyn og omtanke i at pege på mig. Det er jeg meget glad for. Jeg synes dog, at universitetet fortjener en endnu større tak for noget helt andet. Nemlig, at jeg har fået muligheden for at udfolde mig her og bruge nogle af de bedste, i hvert fald 9 år af mit liv med tilknytning til stedet. Der gik ganske vist 2-3 af disse år med at opholde mig i henholdsvis England og USA, men ikke desto mindre altid med tilknytning til og netop fordi jeg kom fra Aarhus Universitet. De år og udfoldelser var nogle helt fantastiske år for mig, og jeg ønsker aldrig rigtigt, at det skulle slutte, og jeg tror da, at de gjorde det, så havde jeg lidt svært ved at klippe navlestrangen. Så jeg blev for eksempel ved med at komme tilbage og undervise et par år, endda med så stor iver og entusiasme, at jeg fik den her gyldne pegepind, som jeg vidste selv havde været med til at indstifte tidligere. Det var meget høfligt. Jeg mødte også rigtig mange spændende mennesker, blandt studerende, administrativt og videnskabeligt personale, men også ude i verden, mens jeg var her på universitetet, og jeg er stadigvæk kontakt med rigtig mange af dem. Nogle er blevet rigtig gode, nære venner og gode bekendte, og nu her er det faktisk 25 år siden, jeg startede, opdagede jeg. Og jeg har lige været nede her i Aarhus Midtby og fået tjekket, at nu skal jeg have læsebriller. Så tiden er gået. Jeg vil sige, især da jeg kom ud i verden og fandt den verden, der også er uden for Aarhus Universitet, kunne jeg virkelig se alt det, som årene på universitetet har gjort muligt for mig. De har løftet mig til nogle helt utrolige steder, oplevelser og møder med mennesker. Jeg synes, at næsten hver eneste uge, der oplever jeg noget helt fantastisk eller møder nogle utrolig interessante projekter og mennesker, og jeg synes, jeg ser nogle dele af verden åbenbare sig, som jeg aldrig rigtig havde forestillet mig at opleve. Og det startede faktisk i det små, da jeg ankom her til stedet i september 1989. Jeg mødte dygtige og engagerede professorer som Martin Paldam, som var en af mine første undervisere, og jeg blev dybt engageret i studentermiljøet og i politikken, i udvalg og foreninger osv., og fik en meget bred kontaktflade på tværs af fakulteter og overgange. Det var et af de her første af mange år her, hvor sætningen om, det er som at drikke en brandslange, kom til sin ret. Og det er, som man siger, man kan ikke tvinges til troet, eller man kan tvinges til troet, men man kan ikke tvinges til at drikke. Og jeg drak og drak og drak mig igennem min studietid. Nok i mere end en forstand. Man kan nemlig overrisle alle med alverdens indsigt og forståelse, men den afgørende forudsætning, det er den indre motivation og drivkraft. Hvis man ikke føler livskraften til at være med til at skabe noget, til at udfolde sig, til at forholde sig lejende til stoffet, det vil sige nysgerrigt, eksperimenterende og fordomsfrit, prøve det af, mislykkes, og så prøve det på andre forskellige måder, så lærer man det faktisk aldrig rigtigt. Og ofte så opfører studerende sig også, som om de er gået i en anden barndom i de her studieår. Jeg tror kun, man skal kigge ud af vinduet. Hvor de har forladt deres forældre og står på egne ben for første gang. Og ja, med bagklodsabens klare lys, så gør de også ting, også jeg, som måske var barnligt og latterligt, som at sejle over søen osv. Jeg har også mødt op til andet spil, hvor Svend Hylleberg var nødt til at tage sit havetøj på, for ikke at blive alt for snavset af festlighederne. Men det er faktisk barnets nysgerrighed og fordomsfrihed, leg og eksperimenteren. Barnet som den naturlige og legende elev eller student, som er en naturlig lærende person, der er forudsætningen. Da jeg kom til USA, så sagde Bengt Holmström til mig, som er en stor finsk økonom ved MIT i USA, at alle signifikante og banebrydende videnskabelige bidrag blev skabt i forskerens barndom. Hvis man ikke arbejder med stoffet på den måde, hvor man opdager, at hvert et problem rent faktisk har mange forskellige løsninger, og at de kan anskues fra mange forskellige linser, således det i virkeligheden ikke handler om at kende løsninger og at kende svar, men i stedet handler om at kunne stille spørgsmål, så forstår man, at det er vigtigere at lære at arbejde med sig selv og formulere et svar, bare et eller andet svar, end det er at kende andres svar. Spørgsmålet er vigtigere svaret,
og forestillingsevnen er langt vigtigere end løsningen. Alt for mange er alt for voksne, når de ankommer til og lever i universitetsmiljøet. I stedet for at tænke over spørgsmålet og hypotesen, teorien, viden og eksperimentet, den dybe læring gennem erfaring og erfaren. Og jeg fik det faktisk bekræftet i går over en frokost i Beijing med rektoren for Tsinghua Universitetet, som er det kinesiske svar på MIT, tror jeg godt man kan sige, og har blandt andet uddannet den nuværende præsident i Kina. Der sagde rektor til mig, da jeg var der i går, faktisk med Helle Thorning, at der, han nu definerer forskellen på A- og X-studerende. A-studerende, det er dem, han altid får, for han får de 1% bedste i Kina. Men nu vil han have X-studerende. Det er de, som kan stille spørgsmål, de, som kan være kreative, de, som kan udfordre og tænke selv. Og dertil, der kommer man kun, hvis man er interesseret i at drikke og fordøje. Og her kan universitetet faktisk ikke gøre meget andet, end at åbne dørene og inspirere og reagere på de studerendes fordøjelse af stoffet. Og for mig har det været en øjenåbner. Ikke ligesom med en blitz, men sådan et dybt dyk ned i erkendelsens dybder. Sådan en oplevelse er aldrig mulig uden samspillet mellem mennesker og med stor generøsitet og velvillighed fra mange sider. Jeg skylder mange mennesker, rigtig mange mennesker her, institutioner, fonde, en del af samfundet, mere tak end I lige kan nå at opremse her, men jeg vil gerne særligt fremhæve professorer som Ole Øenslager Madsen, Per Balse Overgaard, Bent Rørsted og Svend Hylleberg, som alle på afgørende tidspunkter hjalp mig videre i mit liv her. Men der er også mange andre, der fortjener anerkendelse for deres engagement og for deres undervisning eller rolle på universitetet. Jeg husker for eksempel Frank i trykkeriet, som sikkert ikke eksisterer mere på grund af en ny tidsalder. Jeg tror også, han har fået et sommerhus over på Helgenæs. Bibiana i sekretariatet, som var næsten sådan en slags reservemor. Senere blev hun min genbo i en periode. Søren i IT-afdelingen og mange flere, som lagde sig i selen her på stedet og engagerede sig i mine særlige behov og siden med interesse har fulgt mig gennem livet. Det skabte et hjem og en arbejdsplads for mig her allerede fra de første år som studerende. Grundforskningsfonden og Ph.D.-ordningen, som var lidt ny og sådan som den eksisterede i midten af 90'erne, var også helt afgørende for mine muligheder for at udfolde mig og finde ud af, hvad det virkelig vil sige at være forsker, det vil sige, hvad det virkelig vil sige at være studerende. For det var som om det var først, når man skrev sin Ph.D., at man opdagede, hvad det virkelig vil sige at være en ægte studerende. Hvis jeg skulle slutte med en bøn og et ønske og en opfordring, så skulle min bøn være, at universitetet i samfundet får lov til at forblive et sted for fordybelse, forståelse og forundring, for uden en institution, der producerer viden og kandidater. Mit ønske, at man engagerer sig endnu mere i det enkelte menneske, hvad enten det er forskeren, det administrative personale eller de studerende, som alle fortjener mere fokus og opbakning i at lykkes. I vores verden har det her aldrig været vigtigere for landet og vores fremtid. Og endelig min opfordring til de studerende om at komme hertil med engagement, forestillingsevne og fantasi, nysgerrighed og lade lysten drive indenfra i stedet for udefra med fokus på resultater, krav og anerkendelse. Tusind tak for ordet og for at modtage den her pris.